fucking man. Så, Mette og Primadonna, fart! Det bliver der ikke lagt. Finger imellem. Ingen tvivl om, vi får hurtigste tid i dag. Der er virkelig drøm på. Flot, flot løb her af Natasha Primadonna. Super, super, super flot. Det der tid, det her, der bliver heller ikke lagt fingre imellem. Ligger også en rigtig, rigtig flot tid. Skal vi have løber nummer 2 fra dig, skal holde her? Det skal vi være helt sikkert, dem de andre nu. Ja. Og Dweet. Ja.
Susanne og Dritt kører også på her. Skal det have sat det tredje kanon ud her? På samme hold. Det er der slået. Det skal vi. Yes. Sidste møder på dem, de andre vil slå. Adrien og Hugi. Det må jo sige, at det er fantastisk flot løb 4 gange.